Hvad der startede i Rødovre, det skal selvfølgelig også slutte i Rødovre. Og tusind tak, fordi du har lyst til at komme i dag, hvor vi i Rødovre har inviteret dig til at komme og løbe et langt program som en slags afskedsshow. Det er vildt vemodigt at skal tage afsked med en så ung løber og en så dygtig løber. Og kun de færreste indvidede forstår, at pensionsalderen for en skøjteløber som dig er 19 år. Du har været i sporten i mere end 15 år, og med den meget træning og med den meget tid, som vi alle sammen ved, du har lagt i denne verden, så giver det måske bedre mening, at du er ved at være træt. Dine resultater gennem året, de taler fuldstændig for sig selv. Jeg vil kun kort nævne 6 gange ungdomsjuniormester, 8 gange sjællandsmester, 2 gange dansk seniormester, 4 internationale medaljer, hvoraf 3 af dem er isoliste konkurrencer, har deltaget i junior-OL, 2 gange EM med den bedste placering som nummer 16 og 2 gange VM. Du stoppede din aktive karriere internationalt som nummer 60 på verdensranglisten. Det er fandme flot. Men det, som jeg synes er lige så vigtigt som dine resultater, det er din person. Du har trods din status formået at bevare begge ben på jorden, og det hænger helt sikkert sammen med det netværk, du har, og det, du har vokset op i. Det er en egenskab og en kvalitet, der har gjort dig til rollemodel for rigtig mange løbere. Vi her i Rødovre vil ønske dig alt muligt held og lykke med dine næste eventyr og dine næste oplevelser, og så kan man jo altid kun håbe på et comeback på et eller andet tidspunkt. Inden du går i isen, så har der nogle løbere, og som også gerne vil have lov at sige farvel til. De kommer her. Og jeg havde lovet et ord, jeg ville kunne tude, og jeg klarede det næsten. Tusind tak, Annette. Vi holder nu en pause for iskørsel. Vi er en lille smule forud for tid, så iskørsel regner vi med at tage et kvarter.